Hej, mit navn er Lisbeth Lundgaard. Jeg er initiativtager til dette års dansk-nordiske konference i metasundhed. Da jeg var færdig som metasundhedsterapeut, så havde jeg ofte en følelse af at være alene med den her nye viden, jeg havde fået. Og det, der virkelig har rykket for mig, det er at have deltaget i konferencer i metasundhed. Jeg fik selvfølgelig ny viden, men vigtigst af alt, så har jeg lært nye mennesker at kende, som jeg har kunnet spare med, og som har støttet mig i min udvikling inden for metasundhed og personligt. Konferencen er for alle, der er nysgerrige på metasundhed. Det er underordnet, om du lige har mødt metasundhed, eller om du er metasundhedsterapeut. Det, der bare er vigtigt, det er, at du har lyst til at lege og lære nyt. Vi har tilrettelagt programmet således, at alle vil få noget med hjem. Ny viden, nye perspektiver og nye relationer. For at lære nyt, eller at dygtiggøre sig inden for det, man allerede kender, så er det vigtigt at have gode relationer. Det er vigtigt at have nogen at kunne lege med. Herved bliver din teori til praksis. Din viden bliver til visdom. Så kom og vær med. Det er nu, det sker. Vi tager et kvantespring inden for metasundheden i Danmark og i Norden. Gå ind på hjemmesiden metakonference.nu og læs mere om konferencen. Se programmet og book din plads allerede i dag. Vi ses.